Nibelungenlied er det mest berømte helte-epos i mellemhøjtysk litteratur. Den betragtes som et fremragende eksempel på europæiske helte-epos sammenlignelig med den græske Troja-legende. Og blev skrevet omkring 1200 af en ukendt digter ved biskop Wolfgang von Erlers hof af Passau. UNESCO Shuffle oplev UNESCO's steder. Dokumenter og kulturelle former i Tyskland. Det strofiske digt i 39 eventyr fortæller om dragedræberen Siegfrieds kærlighed til den burgundiske kongedatter Kriemhild, hendes ægteskab. Om Siegfrieds død ved hagen og Kriemhilds hævn med hjælp fra hunderkongen Etzel, som fører til Burgunderens fald. Kongerige. Eposet er baseret på ældre mundtlige overleveringer. Den historiske baggrund er hunnernes sejr over burgunderne i 436 efter Kristus. Legenden går tilbage til tiden for folkevandringen i Europa. Den var udbredt langt ud over landets grænser i hele Skandinavien og i Spanien. I det 16. århundrede faldt Nibelungenlied i glemmebogen. Moderne modtagelse begyndte i 1755. Da Nibelungenlieds manuskripter blev genopdaget i Hohenems slot i Vorarlberg, Østrig. I det 19. århundrede blev Nibelungenlied tillagt stor betydning som nationalt epos. Richard Wagner bragte den til operascenen i sit musikdrama Ring des Nibelungen. Friedrich Hebbel bearbejdede det som et skuespil. I det 20. århundrede blev eposet filmatiseret flere gange. For første gang i stumfilmen af Fritz Lang i årene 1922-1924, hvis mesterværk Metropolis også var optaget i registret over verdens dokumentariske arv. UNESCO inkluderede Nibelungenlied i World Memory Register i juli 2009. De tre vigtigste og mest fuldstændige manuskripter af Nibelungenlied blev udvalgt til indekset. De opbevares i det bayerske statsbibliotek i München, manuskript A, klosterbiblioteket i klosteret Stang, Gallen i Schweiz, manuskript B, og Badens statsbibliotek i Karlsruhe, manuskript C.